Her står jeg med en barnestol fra Isabella af, og barnestolen fra Isabella af, det er både til små børn og til lidt større børn, men det vil jeg vise jer om lidt mere om lige om lidt. Men hvis man har helt små børn, som man selvfølgelig selv skal kunne sætte, jamen så kan de have benene igennem her, og så kan de ellers sætte heroppe i en højde, hvor de kan være med op ved bordet. Og for at den her stol, den nu ikke falder af, jamen så er der simpelthen en klips her, som man tager her og monterer herom på bagsiden og lige spænder til. Og for at gøre det endnu mere sikkert, jamen så er der faktisk en klips mere her, som vi kører ned under stolen her. Over på den anden side her og spænder til her. Og så sidder stolen her faktisk rigtig, rigtig godt fast. Så kan man sagtens tage børnene sættende heroppe i. Og så er de altså oppe i en højde, som sagt, hvis vi prøver at sætte den ind til bordet her. Jamen, hvor de faktisk sagtens kan være med på bordet. Og hvis man nu har ikke helt små børn, men måske lidt større børn, så kan man faktisk lige tage her og åbne her. Og tage indsatsen her ud. Og det smarte ved indsatsen her, det er også, vi kender jo godt, hvis vi har børn, de sviner altså. Men den her indsats her, den kan sagtens vaskes i vaskemaskinen. Men hvis man nu ikke har lidt større børn her, jamen så kan man sagtens have dem sittende her i også. Og når man er på vej fra et sted til et andet, og ikke har barnestolen monteret i din stol her, jamen så klapper den også sammen her, så den ikke fylder ret meget. Så Isabelles barnestol her, rigtig smart stol til børnene.